Connection 2. Monstrene her er dem, vi skal bruge til udstillingen. Der er nogle store monstre og små monstre. Vi har jo store fund og små fund. Men mest er det jo, når det bliver sådan noget arkeologisk noget, ja, så er det jo mest nogle småtterifund. Og dem vil vi så selvfølgelig placere på podier med forskellige lyssætning på den måde, så de præsenterer sig rigtig godt. Monstrene i den romerske del vil blive høje og slanke, så de kommer til at minde lidt om cypresser, der kan være på begge sider af vejen. Og når vi kommer længere op nordpå til Sydskandinavien og de fund, vi har fundet heroppe på Fyn og andre steder, de vil komme i lidt større monstre, og de står sådan lidt mere spredt, da også veje og landsbyer og sådan noget var mindre struktureret i det sydlige Skandinavien i jernalderen, end de var længere nede i Romeriet. Monstrene her er sikret i allerhøjeste karat, sådan så vi kan have fine fund, så vi låner ind både fra Tyskland og fra Holland og fra de førende museer i København, Thorvaldsens Museum, Statens Museum for Kunst, Nationalmuseet og Glyptoteket. Der vil komme rigtig, rigtig fine ting med i udstillingen, og de skal selvfølgelig sikres på det allerhøjeste niveau.